Kære aktivister, kære befolkningen af Kashmir, prøv at forestille jer, at himlen er dækket af frygt. Prøv at forestille jer, at jorden er dækket af uskyldige blod. Forestil jer, at I bor i Kashmir, hvor I står op til verdens mest militariserede område med over 800.000 soldater udstationeret. Forestil jer, at de alle sammen har et familiemedlem, der er et af de 100.000 mennesker, uskyldige mennesker, der er blevet dræbt af besættelsesmagten Indien. Prøv at forestille jer, at I er en familie med et af de kvinder, et af de 10.000 kvinder, der er blevet voldtaget, der føler, at de har mistet deres værdighed, deres frihed af den indiske besættelsesmagt. Prøv at forestille jer, at I er far, storebror eller onkel til en af de over 1100 unge mennesker, der bliver skudt med pellet guns, de unge børn, der bliver skudt med pellet guns og har mistet synet. Prøv at forestille jer, at det er hverdag for jer. Det er hverdagen for folket i Kashmir. Det er hverdagen for børn, kvinder og mænd i Kashmir. Og der er en eneste magt, alene en eneste magt, der har ansvaret for det. Og det er besættelsesmagten Indien. Indien og Indien alene. Vi taler om en besættelsesmagt, som lige nu er den største importør af Israels våbenindustri. Hørte I, hvad jeg sagde? Indien er i dag den største importør af Israels våbenindustri. Den indiske regering står i spidsen for et hindu-nationalt projekt, som ikke kun undertrykker Kashmirs befolkning, men som også undertrykker de kristne i Indien, som også undertrykker muslimer i Indien, som også undertrykker sikherne i Indien. Vi taler om en mand, tidligere taler kaldte ham datterlist. Nogen kaldte ham Buddha. Jeg ved ikke, hvad jeg skal kalde ham. Jeg kan i hvert fald fortælle, at i Indien er der en mand, der står i spidsen, som over hele sin politiske karriere har stået for en nedslagtning af minoriteter. Vi taler om en mand, der står i spidsen for et fascistisk styre, som alene tilgodeser den hindu-befolkning i Indien. Vi taler om en mand, som står i spidsen for det moderne RSS. Og hvem er RSS? RSS er dem, som slog Mahatma Gandhi ihjel. RSS er dem, der slagtede muslimerne i Gujarat. RSS er dem, der i dag torturerer og massakrerer alle andre minoriteter i Indien. Det er RSS, og det er det, Narendra Modi står i spidsen for. Det er ikke nogen hemmelighed, at den sag, den vedrører alle os, der har pakistansk baggrund, eller dem, der er fra Kashmir. Men kære venner, tiden er kommet til, at vi alle sammen, på tværs af religion, på tværs af etnicitet, på tværs af vores forskelle, står sammen i kampen mod fascisme og i kampen for menneskerettigheder. Sig menneskerettigheder! Menneskerettigheder! Kære venner, uanset om det er Palæstina, uanset om det er Kashmir, uanset om det er Ukraine, uanset hvor i verden det er, så er det status quo. De samme få mennesker på internationale poster, de samme mennesker i magten, der sørger for, at menneskerettighederne bliver totalt lagt i knæ, at menneskerettighederne bliver overtrådt, hvad enten det er Kashmir eller Palæstina. Så kære venner, tiden er kommet til, at vi samler os alle sammen i en stor bevægelse og siger nej til status quo. Og her i Danmark fortæller, at ligesom vi ønsker et boykot af Israel, ønsker vi et boykot af Indien. Ligesom vi ønsker, at man totalt boykotter Israel finansielt, økonomisk og politisk,
På samme fod, på lige fod ønsker vi, at vi boykotter den danske regering, boykotter Indien politisk, økonomisk og kulturelt. Det er budskabet i dag. Og jeg vil sammen med Kashmir Society og sammen med alle jer andre forhåbentlig blive medskriver på et brev. Blive medunderskriver på et brev. Alle societies er samlet her i dag. Alle notables er samlet her i dag. Jeg håber, vi efter programmet i dag kan lave et brev, hvor vi alle sammen er medunderskriver til den danske regering, til vores udenrigsminister Lars Løkke Rasmussen, og sige, nok er nok. Danmark skal tage afstand fra Indiens menneskerettighedskrænkelser i Kashmir. Med de ord vil jeg slutte min tale, og så vil jeg bare gerne en gang klart og tydeligt sige, Narendra Modi, du styrer Indien som et fascistisk styre, og vi vil i Danmark ikke længere finde os i, at du og dine slyngler, dine medslyngler, de på den måde nedslagter befolkningen i Kashmir. Kashmir Zindabad!